Hey piger, folks, peeps, whatever. Jeg skrev på Facebook i dag, at jeg vil gerne have nogle idéer til, hvilken makeup jeg skulle lave i dag. Og jeg fik nogle masse gode idéer. Både Megan Fox kom frem, og noget med noget glimmersten, og noget gala, og noget jule, og alt muligt forskelligt. Men som I kan se, eller høre, jeg er forkølet, og jeg synes, det er sådan lidt træls. Eller den helt store festmakeup, når man ikke kan bære det, for ens øjne hænger på, så øjnene er for en dårlig nat, og så synes jeg bare aldrig, en flot gala makeup kommer til at se pæn ud, uanset hvor meget man prøver. Så derfor er der en, der har kommet med et forslag, som jeg synes, der passer meget godt til mig i dag. Og det er fra en gammel veninde, Linette Kjær. Nej, jeg skal huske, at sige det rigtigt. Kjæruluf. 2 sekunder. Kjærulf. Jamen, jeg kan undskylde. Jeg kan ikke finde ud til dit navn, Linette. Men Linette Kjærulf, whatever. Hun skrev, hun gerne ville se noget i retning af less is more. Så den er helt klart med på i dag. Så jeg vil lave en less is more makeup. Og det jeg allerede har gjort til at starte med. Jeg havde faktisk filmet det sådan trin for trin, hvad jeg havde gjort med mit ansigt. Men så indså jeg lige, at jeg havde sagt det forkerte navn. Og det var ikke så godt, at man... ja, whatever. Slet det, tænkte jeg bare. Slet det. Så nu har jeg desværre fået lagt min makeup, men det jeg simpelthen gjorde, jeg lige hurtigt fortælle, hvad jeg gjorde. Jeg kom en foundation på, for at lige dække. Jeg har en masse røde ar og lige nogle enkelte urenheder tilbage nogle steder. Og så dem brugte jeg lige foundation til lige dække det værste med. Og så brugte jeg en mineralpuder til at køre over med, og den arbejder med i et stykke tid. Det er det, man skal med mineraler. Du skal lige, og det bedste er, hvis du har en rigtig god børste, for eksempel som den her. De koster lidt, ja, I know, men de er så super gode, de holder bare helt vildt længe, og du får altså så flot en overflade, når du bruger den her børste og kører cirkulære bevægelser. Så ligesom så smelter du mineralerne og smelter ned i huden, så du får så naturlig overflade. Du får ikke den der sminkede, pudrede, tørre overflade. Du får sådan en rigtig lækker, fugtig overflade. Selvfølgelig skal man lige sørge for at have vasket ansigtet inden, og komme cremer på og pile og alt det der. Det gør jeg også make-up'en så pæn. Og så var det, jeg snakkede om i den anden video, jeg lige lavede, som jamen så slet. Det var blush. Jeg har kommet lidt blush på, og der er forskel på solskinspuder og blush. Nogen siger, for eksempel, så tog jeg min blush, og så er der tit nogen, der siger, at jeg skal have blush på, og så gør de, men blushen skal ikke sidde hernede. Blush betyder på engelsk, at rødme. Du rødmer. Og hvor rødmer man typisk kende? Lige her på kinden, så man bliver lidt flov og rødmer lidt. Så blushen skal altså på kindæblerne. Lige når man smiler, der skal blushen på. Og det var bare det, jeg fortalte, og lige viste nogle tricks, man lige kunne lægge den. Så det gider jeg ikke til at gennemgå igen. Whatever. Så nu har jeg blendet min blush ind i mit ansigt, og kommet foundation og puder på, og klar til at lægge øjenmakeupen. Og jeg laver lidt den der less is more. Og vi har ikke rigtig noget sol i dag. Jeg bruger dagslyset til at få perfekt belysning på mit ansigt, og der er lidt skyde her i dag. Så jeg håber ikke, at min video bliver alt for mørk. Jeg synes nemlig, jeg ser lidt mørket på min skærm i hvert fald. Vi må bare prøve at tage det, som det kommer. Nå. Men det vi i hvert fald skal starte med, det er, at vi skal lage en form for en base på vores øjenlåg, så vores makeup holder bedre. Men der har jeg det sådan lidt... Det er yderst sjældent, jeg bruger en base under min øjenmakeup, og når jeg lægger makeup på andre. Fordi jeg allerede har... Jeg lægger en foundation på øjenlågene, og det samme gør jeg med puderen. Og det i sig selv gør en slags base. Det gør, at jeg kan mærke, når jeg lægger mine fingre på. Jeg kan mærke, det er sådan lidt sticky, klistret, eller nej, det er ikke klistret. Det er sådan lidt... Jeg kan mærke det som... Der er noget fugt på, og det er fugten, vi skal bruge. Så derfor plejer jeg bare at lægge direkte min makeup ovenpå, og det holder altså hele dagen. Hele aftenen. Nå, men i hvert fald, når man skal lave less is more makeup, så kører man ikke i farver. Det er alle de der skygger, vi skal sortere fra. Men jeg har det her. Ej, den er fin. Jeg synes, jeg filmer ret højt op. Jeg sidder her. Jeg skal strikke mig. Prøv at vente, hvordan gør man det her? Hvis den skal længere ned. Ej, lige meget. Jeg må bare strikke mig.
Nå. Jeg starter lige med at lægge en lys base på mit øjenlåg. Når man laver en less is more makeup, så er det faktisk ikke skyggerne, man skal gøre så meget ud af. Det er faktisk vipperne, synes jeg. Nu har jeg fået lagt en lys base på mine øjne. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jo, selvfølgelig kan jeg det. Men der er ikke arbejdet specielt med det. Jeg har bare lagt den på. Og igen, en god pensel, det er så hemmeligheden bag en flot makeup. Så gå ud og investere i nogle gode pensler, så får jeg så også den makeup, jeg ønsker jer. Nu går jeg hen med en lidt mørkere pensel. Og jeg bruger så bare den samme. Jeg børster den bare lige af her. Og det er sådan en lidt, ja, sådan chokolade-agtig farve. Og endelig ikke for meget på, bare ganske lidt. Og det jeg så gør, jeg kører den kun lige her globelinjen og yderst ude. Ja, så laver vi noget workout her. Ikke mere end det der. Hov. Det er nok også det, jeg vil kalde for en hverdags makeup. Faktisk. Faktisk så havde jeg snakket, mens jeg lægger makeup. Jeg kan ikke koncentrere mig. Så det er nyt, det her, jeg sidder og snakker. Nå. Rigtig mange ved ikke, hvad den her børstepensel skal bruges til. Nu skal jeg fortælle jer det. Nu har jeg lagt min makeup, og nu kan jeg drysse lidt nedenunder. Det er det her, den skal bruges til. At lige feje overskydende skygge væk. Overskydende penselhår, hvis de fælder lidt. Sådan der. Altså den der makeup, den er simpelthen så simpel, så jeg prøver virkelig at trække tiden ud, så videoen altså også fylder noget, og prøver at snakke alt muligt ligegyldigt snak. Så, nu har jeg fået lagt en lys base og en lidt mørkere skygge i globelinjen. Det er ikke så svært. Det kan alle finde ud af, hvis de lige øver sig lidt. Nu kommer vi til eyelineren. Og der har jeg været lidt kreativ med min eyeliner. Jeg bruger ikke nogen eyeliner fra et mærke, eller hvad skal man kalde det. Så det er dårlig reklame til alle de make-up-mærker. Det jeg bruger, det er faktisk teater-makeup, og det har jeg gjort i evigheder. Nok ligesom i den anden musikvideo, kan man lige høre, at jeg puster på noget, ånder på noget. Og det er fordi, det er sådan lidt leragtigt. Det er faktisk teater-makeup til 50 kroner. Og se hvor meget du får i. Og der er nok til eyeliner resten af dit liv. Men den er lidt hård. Så når man kører sådan en pensel der på, så synes man ikke rigtigt, at der kommer noget på. Så det man lige hurtigt skal gøre. Og så er den faktisk klar. Så overfladen bliver blød. Sådan der. Det er akkurat det samme princip som nogle af de der dyre make-up mærker. De har sådan en lille rund bøtte, som måske den her på størrelse med det her. Og så får de en lille pensel med, og så skulle du dutte den ned der, og så skulle du lægge eyeliner. Og sådan en lille bøtte her koster måske 200 eller andet. Så kunne du få den her kæmpe kolossale klods for 50 kroner. Og det er akkurat det samme. Og jeg har ikke fået noget allergisk reaktion, og jeg har ikke fået noget udslæt, jeg har ikke fået noget klø eller noget som helst af den. Så jeg bruger den hver dag. Men for nu lægger jeg lige min eyeliner. Nu ved jeg ikke, om I kan se, og det kan jeg godt. Og det jeg gør, når jeg lægger min eyeliner, når jeg penslen skal jeg lige se. Fordi penslen betyder rigtig meget. Den ser sådan her ud, og så når man drejer den, så er den tynd og flad.
Det er en eyelinerpensel, eller det er faktisk en læbepensel. Men det kan sagtens bruges som eyelinerpensel. Og nu har vi igen snakket less is more. Jeg plejer altid at køre de der sindssyge streger, dut, Kleopatra, kinaøjne, whatever du kalder det. Så det må vi lade være med i dag. Ikke så overdrevet. Eyeliner skal ikke fylde ret meget. Jeg skal bare køre lige langs vippekanten. Ja, det er fint. Fordi vi skal lige smusse den. Så tager vi lige den anden side. Så er lige mit spejl herovre. Undskyld. Det er fint nok. Jeg skal lige se. Så nu synes jeg, den vil være der. Gider jeg ikke mere. Ja, sådan der. Det er fint nok. Det der bånd der, det klør. Nå. Så. Nu skal vi også snart til at være færdige. Og min bryn, normalt plejer jeg at tegne dem helt. Jeg kan godt lide kraftige bryn. Jeg kan godt lide, de behøver ikke være kraftige, jeg kan bare godt lide tydelige bryn. Og jeg er ved at lade mine vokse ud igen. Jeg vil gerne have lidt brede bryn her til vinter. Men jeg gider ikke tegne dem op, sådan som jeg plejer, med skarp kant og lige linjer og sådan. Så jeg tegner dem bare op, sådan som de er i dag. Og det jeg bruger, det er den her. Ja, jeg ved ikke lige, hvad der skete med plastikenden herover. Måske har jeg sat mig på den, det ved jeg ikke. Men den er i hvert fald væk. Så det er også lige meget. Det er den her, jeg skal bruge. Børsten her. Du kan købe næsten over det hele. Og igen min teater, dut, makeup, eyeliner. Så gør jeg faktisk bare lige sådan her. Klapper nærmest bare lige på. Og så kører jeg i mit bryn. På samme tid med at jeg lige maler det op, tegner det op, sminker det op, så fjerner lige puderen og foundation, der har rørt brynt. Sådan. Jeg gider faktisk ikke bruge mere tid på dem. Okay. 5 sekunder mere vil jeg gerne. Ja, det er fint nok. Hold hæftigt irriterende med forkølet. Ja, hvad så? Der kom min lille mis, kom hjem og sige hej. Nu bliver du berømt kat. Nå, okay. Kom, slip. Du skal lige slippe min trøje. Sådan der. Farvel. Nå, okay. Der var eyeliner. Der var streg. Det jeg så vil gøre nu, fordi jeg vil faktisk ikke have sådan sort eyeliner til det her look, fordi det er sådan lidt harsh. Skarpt. Jeg vil gerne gøre det lidt mere blød, mere soft. Så det jeg gør, jeg går ind og lige finder min brune øjenskygge, lysebrune. Jeg har den her sted. Somewhere. Jeg kan bare lige finde den. Fandt den. Lad os se her. Så gør jeg det. Nu tegner jeg oven i min sorte streg med min brune skygge. Fokuser kamera. Altså det klør. Sådan der. Og det jeg gør nu, det er lidt den der smoky effekt. Nu har jeg kørt med en brun skygge oven i min sorte streg, og nu vil jeg lige sådan dusje den, smusse den, køre den lidt ud. Ikke for meget, men bare lige lidt.
bliver ved med at komme med frisk brun skygge. Og den anden side. Du kan faktisk godt ligne lidt den makeup, jeg faktisk lavede i går. Bare med brun. Fordi jeg rent faktisk prøvede i går den anden sorte makeup, der er en mega lang video. Der prøvede jeg faktisk bare at lave sådan lidt, ja, lidt ligesom jeg laver i dag. Men så blev det til fest makeup alligevel. Nogle gange kan jeg starte ud med en idé, hvad jeg gerne vil lave, og så ender det med, at det bliver en helt tredje makeup. Så får man lyst til at køre noget nyt ind, og så får man lyst til at prøve noget andet, og så ikke alligevel. Vi gør lige sådan her i stedet for. Så bliver det ikke det, jeg starter med. Altså på mit kamera ser det ud som om jeg er fuldstændig rød, orange, pink i hovedet. Så man kan så overhovedet ikke se det brune. Jeg håber virkelig, at det bliver anderledes, når det lægges ud. Sørg for at bruge den her jævnligt faktisk. Lige for at dæmpe make-up'en ned. Og få fjernet de der fallouts. Sådan. Og tager du den pensel.